Det første du gør, når du får dit produkt hjem, den originale slyngevugge fra Nature's Way, det er selvfølgelig at pakke det hele ud. I pakken vil der være en brugsvejledning, som vi vil bede dig om at følge nøje. Der er blandt andet en sikkerhedstjekliste, som vi også vil henstille dig til, at du følger, og sikrer dig, at produktet er monteret korrekt. Udover det skal du selvfølgelig sikre dig, at slyngevuggen indeholder det, som der står på deklarationen. Der skal være en tværpind, udført af hårdt træ. Der skal være 2 sikkerhedsskruer til montering af slyngevuggen i et loft. Der skal være en sikkerhedsfjeder med en fjederbetjent karabin i den ene ende. En halv meter rustfri stålkæde med 2 sikkerhedskarabiner i den anden ende. Der skal være en karmbeslag, sådan som du kan montere slyngevuggen op over en dørkarm og dermed forvandle slyngevuggen til en rejseseng. Det hele er pakket ind i en bærepose af bomuld. En uldfutonmadras. Og sidst, men ikke mindst, naturligvis slyngevuggen. Selve himlen, som det hele skal handle om.